Krokodillen, der elskede at kille. I en frodig og livlig jungle, langt væk fra menneskets rejvitte, så levede der en meget usædvanlig krokodille ved navn Kalle. Kalle, han var ikke som de andre krokodiller, der tilbragte deres tid med at solbade nede ved flodbredden eller jage i vandet. Nej, Kalle, han havde en helt særlig hobby. Han elskede at kilde. Alle havde en sjette sans for at finde de mest kildende pletter på alle de andre dyr i junglen, Og med sin bløde og følsomme næsebor, så kunne han snige sig op på intet anende dyr og give dem en rigtig god kildetur, der altid resulterede i en masse grin. Hver morgen, når junglen vågnede til live med lyden af fuglesang og brusende blade, så begav Kalle sig ud på sin daglige kildetur Først så ville han besøge elefanterne, der altid grinede højlydt, når Kalle kildede dem bag ørerne med sin snude. Dernæst så gik turen til abefamilien, der boede oppe i trætoppene. Kalle var ekspert i at klatre op i træer med sin stærke hale, og snart så ville hele junglen lyde af abernes glade klukken, når Kalle han fandt deres mest kildende steder. Selv de mere sky og tilbageholdende dyr i djunglen, som de forsigtige jorde og de sky gazeller, kunne ikke modstå Kalles kildeevner. Snart så ville de være en del af det mordre kildefællesskab, der bredte sig i djunglen. Men det var ikke kun de andre dyr, der noget godt af Kalles kildeeventyr. Kalle han fandt selv stor glæde og tilfredsstillelse i at bringe smil og latter frem på sine djunglevenner. Hans hjerte ville fyldes med glæde, hver gang han hørte lyden af deres skrigende latter, og han vidste, at han havde fundet sit sande kald i livet. Som dagene gik, så blev Kalle kendt som djunglens kildekonge, den krokodille, der bragte glæde og latter til alle omkring ham. Og selvom han var anderledes end de andre krokodiller, så var han elsket og værdsat af alle i djunglen for sin evne til at bringe glæde og sammenhold til deres fællesskab. Og således levede Kalle, den kyllende kruedille, et liv fyldt med glæde og latter, et liv, hvor hver dag var en ny mulighed for at sprede glæde og bringe smil frem på ansigterne af alle hans venner i